Nye Knorvige. Det rette øjeblik at tale med din personlige bankrådgiver hos Nordea. På søndag er der jubilæumssøndagsåbent i alle Fakta-butikker, og varerne er klar med sjov festunderholdning. Her er det for eksempel 1 kilo grønne vindruer til kun 6 kroner, der laver super stand-up show. Ved I, hvorfor man kalder sådan nogen som os handdruer? Det er da fordi, vi har sten. Det tager kun 5 minutter at handle i Fakta, men vi vil så gerne have, at du bliver lidt længere. Den nye Berlingske. Mindre størrelse, mere format. Du skal rigtig meget nu købe Motorola-telefon til kun 299 kroner. Det er en tidsrigtig pris og helt ufarlig. 300.000 danske virksomheder modtager hvert år 65.000 tons brevpost. Til 2,8 millioner ansatte. Hos Post Danmark kan vi scanne posten. Scanner posten. Og sende den elektronisk. Det er skide smart. Hver morgen kan vi levere posten elektronisk. Skal du have noget med? Så ring på 80 20 70 30. Spændende at se, hvor galt det ser til. Jeg tror, det er bedst, hvis jeg bare prøver at holde den på 100. Det kan man få meget for en netto. Derfor. Og det går lidt sport i at spare. Han er tilbage, og han er cool. Lige nu får Citroën C4 fra 189.990. Kom til åbent hus den 2. og 3. september fra 11 til 16. Prøv en Citroën og vind en C1. Velkommen hos Citroën. Efter Fokus-afsløring er den danske lejr flyttet. Danske soldater siger, vi tævede dem sønder sammen. Fokus. Ny viden hver uge. Rolling Stones. 44 år med sex, drugs and rock'n'roll. Stort interview med Keith Richards. Køb Fokus. Din underlige substans. Time really does fly, huh? Starter et nyt eventyr for Sam og Dean. He opened the emergency exit. What the hell are you doing? En dæmon er sluppet løs. This is big. I wish Dad was here. Me too. Wow. Time really does fly. There's something wrong with this flight too. Maddie, you have to believe us. Supernatural. Mandag 22.50 på TV3+.